Romantikken af Magnus, Clement og Sebastian. Mellem 1800 og til 1870 var det romantikken, som spillede ind. Det er en dårlig tid for Danmark, og folk har brug for at tro på noget. Derfor tog man nationalismens følelse til sig. Danskerne havde brug for håb og brug for at føle sig stærke, trods store nederlag. Romantikken var med til at sætte tankerne i gang og lade sig drømme om håb, historie og fædrelandet. Da nationalromantikken kom til, begyndte hele Danmark at kigge mere indad. Nu begynder man at hive fat i nordisk mytologi, for en tid, hvor Danmark var størst, var under vikingetiden. Man begyndte at hive fat i gamle sagaer, og fædrelandsfølelsen voksede og voksede. Litteraturen i romantikken handlede om at kunne drømme sig væk. Man kan sige, at hele landet drømmede om de dage, hvor Danmark var en stor magt, og ingen problemer var. I romantikken handlede litteraturen om beskrivelsen af det smukke og det guddommelige. Mange af de digte, der blev lavet, og historier var meget overdrevne. Kunsten i romantikken. Kunsten i romantikken havde sit tyngdepunkt i landskabsmalerierne. De fyldte meget i den her periode, ligesom himlerne gjorde. De skulle faktisk fylde nærmest hele billedet. De var altid skyfri og blå, og hvis der var nogle skyer, så var de i hvert fald glade. Det viste lidt, der var håb og drømme, og det var det, som folket havde brug for. Det samme som i litteraturen, så var det heroiske og de store tanker, der var i gang. Analyse af fædrelandssangen. Forfatteren er Adams Oehlenschläger. Han levede fra 1979 til 1850, hvilket betyder, at han levede og virkede i den periode, som kaldes romantikken, som kan inddeles i forskellige perioder i tidsrummet fra 1802 til 1870. Genren er lyrik, som bruges til at udtrykke følelser og stemninger med. Lyrik kan kendes på, at der sætter op i strofer og vers, og det indeholder rim. Digtet her består af 12 strofer og 6 vers. Når sangen synges, gentages sidste vers i hver strofe. Digtet er således i sin opbygning regelmæssig. Digtet hylder Danmark, fortidens historie, naturen, søen, sproget, Gud, kongen, Dannebrog, friheden, nordisk mytologi, hovedstaden og bøgen. Billedsprog. Her har vi et eksempel her. Billedsprog spiller virkelig en central rolle her i det land. Først og fremmest er det digte tale om en besjæling af landet, Danmark, der fremstilles som om det var noget levende. Man kan for eksempel tage et eksempel med blad og bøge, hvor de får det til at virke levende. Og så har vi en metafor her. Så selvfølgelig ud over besjæling er der også nogle metaforer. Vi har også bare taget et eksempel her, som er en metafor, hvor sprog er stærkt og blødt, hvilket er en metafor. Og ja. Opbygning. I digtet er der anvendt rim. Rimstillingen går på A, B, A, C, D. I C vers 1 og 3 rimer, og det samme gør vers 4 og vers 6. Vers 2 og vers 5 falder udenfor, men det gør det i hele digtet, og giver en sammenhæng mellem de øvrige rim. En rytme er en regelmæssighed, der er tale om etterrim og krydsrim. I digtet er der også anvendt enkelte bogstavrim, f.eks. i strofe 1, brede bøge, og i strofe 2, vers 4, bugt og bakker, og det og dale. De forskellige rimer er med til at give digtet lyrisk præg, og de understreger og gentagelser, som giver rimen noget rytme.